Mit navn er Niklas og Maurice Sylstorff. Jeg er projektchef i Munk Havne Anlæg. Kom med, så viser jeg jer rundt. Noget af det, der har været rigtig interessant ved den her opgave her på Hvidekilde, det er alle de fagdiscipliner, vi har haft indenover. Over 15 fagdiscipliner har vi været omkring i projektet her. Blandt andet den her sponsede københavnervæg her, hvor der er udført HEB'er, men betonudfyldning i stedet for stålplader. Den er udført for at udligne det terræn, der har været, og den højdeforskel på op mod 4 meter. Efterfølgende har vi kunne lave vores indbygning her, og senere opbygningen af vejkassen til cykelstien. I projektet har man også lagt stor vægt på æstetikken og de naturlige omgivelser. Derfor har man blandt andet valgt at beklæde autoværnet med træ, så det falder bedre ind i omgivelserne. Her har vi stoppet ved en af de andre meget interessante fagdiscipliner i projektet, nemlig den dobbeltrettede stibro. Stibroen er en cykel- og gangbro, som er funderet på rammede pæle ude på vandet. Broen er monteret i 17 sektioner inden fra land af og monteret på flåder. Broen er også en af de ting, som har et stort æstetisk udtryk, blandt andet rækværket, som går igen på den gamle fredede mølledæmning. Og derudover så har den det her meget kurvede forløb, så den passer ind i de forvejen etablerede omgivelser. En ting, som vi kan se tilbage på her i projektet med glæde og stolthed, det er det utroligt gode samarbejde, der har været både med bygherre, men også med rådgiver. Især i forhold til de her løsninger, som har skulle træffes løbende i projektet. Derudover så har vi haft et rigtig godt internt samarbejde på projektet, og meget stolt af, at vi har kunne lave sådan en stor del i egen produktion, men har også haft en rigtig god og tæt kontakt og sparring med de samarbejdspartnere, som også har været med til at løse opgaven. Derudover så har vi gennemført projektet med 0 ulykker. Vi har ikke haft en eneste dag med fravær herude. Det er noget, vi også kan være rigtig stolte af her i Munk. Mange tak, fordi I ville være med på turen, og tak for denne gang.